und willkommen zu dem Herrn Video. Hi! Jeg skal lave en ret sjov en. Det er, at jeg skal læse nogle blondine-jokes op. Blondine, fordi vi begge to blondiner. Så skal jeg læse nogle vits op af det, og så skal vi se, om Silla synes, det er sjove eller sådan. Ja, og så skal, det er sjovt. Sådan, jeg skal spørge om noget, og så skal Silla gætte, hvad det er, sådan det er. Sådan nogle vitser. Og jeg er sådan en, der har sådan lidt en sjov humor, så jeg kommer nok til at grine med det fedeste. Ja, den er ret sjov. Hvad er ligheden mellem en klog blondine og en UFO? Fordi en hvad? En klog blondine? Ja, og en UFO. UFO. En UFO. Altså, hvad er ligheden mellem en klog blondine og en UFO? Mm. De er begge ikke set før. Næsten. Der er ikke nogen af dem, der findes. Fordi der ikke findes klog blondiner. Det er sjovt. Jeg er da klog, men det kan godt være, du ikke. Den ene blondine spørger den anden, hvad ligger i grunden længst væk? Månen eller London? London, fordi man kan se månen. Så står der, hallo, siger den anden, kan du måske se London herfra? Blondinen deltager i OL og stiller op i nummer 100 meter brystsvømning. Da alle er kommet ind, står de og venter på blondinen, og efter lang tid kommer hun endelig. Hun stiger op af vandet og går direkte op til dommeren og siger. Det ved jeg ikke. Det var uretfærdigt. Jeg så de andre brugte hænder. Ej, kan vi ikke prøve andre pizza? Så prøver vi nogle andre. Skal vi prøve at gå til nogle andre? Skal vi prøve sådan nogle... Nå, jeg ser de blonde. Nej, ikke blondine. Vi skal prøve... jeg skal prøve nogle... Ej, skal vi prøve alle børnene jokes? Okay. Og prøv at læse, om det bliver lidt spændende, fordi så sidder jeg her og griner af det. Alle børnene havde respekt for læreren. Undtagen Max. Han stak hende ned med en saks. Det rimer. Alle børnene kom ud fra junglen. Undtagen Camilla. Hun blev voldtaget af en gorilla. Det var faktisk i hvert fald nogle af dem. Ikke den første. Alle børnene kom hjem efter jagt. Undtagen Karen. Hun blev forvekslet med haren. Det var ondt. Alle børnene spiste hestekød. Undtagen Connie. Det var hendes pony. Ej, det mener man, at den er tyske, der er konge i hendes pony. Det er god. Alle børnene kom sikkert over togskillene, undtagen Peter. Han manglede sgu en meter. Alle børnene kom sikkert over marken, undtagen Tine. Hun ramte desværre en mine. Så der er en. Alle børnene nød de gode bøffer, undtagen Lars. Han var fars. Oh my god, det er mega. Okay, så der er en. Alle børnene sad i båden, undtagen Kåre. Han brugte det som åre. Alle børnene brugte køller, undtagen Bo. Det var nemlig ham, de slog. Alle børnene græd i kirken, undtagen Stig. Det var nemlig ham, der var lige. Alle børnene fik et stykke tyggegummi, undtagen Bo. Han fik to. Alle børnene gik over marken, undtagen Bo. Han red på en ko. Alle børnene stod den lille dreng, undtagen Kristoffer, han var deres offer. Alle børn løb ud af den brændende skole, undtagen Finn, han løb ind. Tak fordi du så med den her video. Vi håber, det var lidt mærkeligt, altså. Det var lidt en mærkelig video. Det var fordi, vi lige skulle nå, inden vi skulle afsted, for jeg skal til veninde, så vi skulle lige nå at filme videoen. Hun skal afsted om 10 minutter. 10 minutter. Hun skal afsted her lige om et filmskole til veninde, så vi vil lige filme den her, fordi så kan den komme op her i dag. Ja. Så tak fordi I så med. Husk at like, abonnere og kommentere. Og så ses vi og sparer vores næste video. Hej hej! Hej hej!